der hedder det. Ej, nu bæver den ikke efter. Skulle det være noget? Det er den jo nok helt sikker. Ej, har jeg så mistet min bæver nu? Velkommen tilbage til en omgang her i TT's Corner. Det er jo så nu, nu er jeg blevet opgraderet jo, så fint skal det være. Men velkommen tilbage til endnu en omgang ark. Jeg har jo forventet masser af store planer og alt muligt shit. Og det bliver selvfølgelig nok aldrig til det hele. Eller til det hele. Anywho, jeg har lavet en lille smule, men ikke ret meget. Fordi det bliver man træt i hovedet, altså man må jo gøre det med håndkraft. I hvert fald, når man også har været vant til at gøre det andet end håndkraft. Så planen i dag, det er en bæver. Det er... Ja, desværre, så er det nok slavens undergang. Fordi den kommer nok til at blive brugt en hel del mere. Erstatte slaven, desværre. Men sådan er det. Bare lige for noget sikkerhed, jeg tror lige, jeg sætter. Jeg sætter den omgang ind på her. Og ja, jeg er lige godt, det er nogle stykker og så videre, men... Jeg er... Det er ikke altid, jeg giver det der timing pit nå. Jeg kan også godt lide det der med at prøve at fange den. Ude det lidt fri i naturen på en lille måde, men det bliver det ikke lige til endnu. Ja, inden vi går på mig. Nej, der var pind. Jeg gider heller ikke gå efter noget high level lige nu, fordi jeg har ikke noget kæmpe eller noget rigtigt. Så lige nu der hedder det at finde bæv et eller andet sted. Helst ikke for højt level. Ja, så tager det sig. Men find en bæver, og så og så skal I have en bæver. Tænde en bæver. Det kommer bare til at gøre det hele så meget lettere. Og jeg er ikke helt sikker på, at jeg mener, der er en bæversø nogenlunde den retning, jeg flyver ned. Så er vi tilbage. Der er en bæversø. Og der er bæver. Wup wup. Hvad er det for en? Det er 75. Det her er lidt at ramme med de her kigger. Ja, det er sådan noget rundt henne, de der. Der. Far. 10. Det kunne godt være, at man skulle overveje 10'eren. Så er det godt, det ikke er 9'eren. nok om det. Eller 15'eren. Det må man også. Jeg mener, man skal bruge cementing pastes til at lave de der sadler der, så det kan godt være, at vi skulle rydde op. Så skal vi lige knap med en cementing paste. Kom her, kom her, kom så her, kom, kom. Hvad var det? Det var 15. Nej, den. Nu har han kommet herover. Den vil jeg gerne med. Hey. Og vi der. Ah, den ryger. Sorry, du er ikke god nok, du. Kan jeg være alt, du hedder? Castroides, castrated. Castrated, yes.
kommer så ikke til at være benløse, men de kommer til at være stenløse. Er det, hvad han skal have? Så det er op på bogen. Jeppa. Og her er det ikke. Hvad er det 15? Perfekt. Så er det bare derude af. Anywho, så jeg sidder og kigger, jeg ved godt, det er lidt tidligt på analytics, tror jeg det hedder, på analyse over over kanalen, og sjovt nok så er der faktisk flere visninger fra USA og andre lande end Danmark. Og nu er det jo meningen, at kanalen den skal være dansk, eller det var i hvert fald min oprindelige mening. Fordi jeg synes ikke, der er særlig mange kanaler på de originale sprog. Eller nu ved jeg så ikke, jeg har ikke kigget på, jeg ikke kender så meget. Men i hvert fald på dansk, der er et par enkelte. Men ikke super aktiv i de forskellige ting, som der er på, på de engelske eller amerikansk talende kanaler. Og det er egentlig derfor, at jeg godt kunne tænke mig at lave det på dansk. For at se, om der er et forum af mennesker, der kan enten få noget fornøjelse, eller få et lille grin ud af at se mig sidde her og dumme mig. Men jeg må så nok også indrømme, at hvis der er rigtig mange, der så begynder at sidde og se på mig fra andre steder i verden, og der ikke er nogen danskere, der sidder og ser min kanal, så kunne det godt være, at jeg begynder at overveje, om jeg skal slå over i at tale engelsk og lave det til en engelsk kanal. Men jeg kunne godt tænke mig at høre, om der er overhovedet er nogen, der godt kunne tænke sig at blive ved med at jeg skal blive ved med at lave det her på dansk. Fordi er der det, så må vi jo finde en løsning. Fordi det er min oprindelige plan. Se, nu bliver jeg helt forvirret og dumper den mod forkert. Ej, skal vi herud? Jeppa! Så er vi nemlig klar. Og der er... Der! Jeppa! Og så kan du få den lidt nu. Jeg tror ikke engang, jeg har noget narko eller noget. Jeppa, hvorfor? Hvorfor bære? Ej. Så... Den sår. Det var jo rommelet. Det var fandme gerne let. Vi ser højere overhovedet nok. Der er nogen som helst der. Nej, det var mist. Dope. No! Ingen dope. Dope der. Der var lidt dope. Der var lidt der. Det hænger godt sammen. Vi laver mig spørge sammen. Og så skal vi have slæden. Vi slæde. Det er snart ikke særlig meget værd. Nå? Den er da værd slæde. Og den er ikke med. Jeppa. Jeppa. Det er vi lige over for dig. Stenløse. Er det det? Ja, det er stenløse, tror jeg. Så det kommer sgu da til at tage sin tid. Og det vil jeg være rimelig tæt på. Så det er bare fjong. Hov, der kom han! Woo! Der var en bæver! Det er ikke benløse, det er stenløse. Fordi jeg synes, det lyder som om, at den hedder kastreret. Så det er fint. Bodumchi. Eller, det var bare noget. Sløv.
Anywho. Nu har vi en bæver. Nu skal der fucking laves noget træ. Fordi, det var det, jeg skulle til at sige. Der skal til at laves en base. Det er snart ved at være altafgørende, synes jeg, fordi kryds i måsen var jeg bare ved at være træt af det der lille hul. Men nu har vi sådan en farmer her. Vi vil se. Det er bare i orden, det der. Og de er bare så fede, fordi se. Ja, nu kan jeg lige prøve at gøre sådan der. Og en stak træ på mig selv, den vejer 50 enheder, ark-enheder, jeg ved ikke hvad det er. Altså, vi kalder det bare kilo. 50 kilo, og på bæveren, der vejer 110 kilo. Så den er bare den optimale træfarm, og det gælder egentlig også for sten og strå og fiber, mener jeg også, ja. Så om ikke andet, hvis man er ude og farme med noget andet, så kan det også virkelig, virkelig godt betale sig at have sådan en bæver rende på follow og smide over på, fordi ja, den kan bære en hel del med. Og så kan man nemlig have meget med her. Ej, men det er jo bare top chunk. Det kunne ikke være bedre. Så er der fandme bæver i hus, mand. Ja. Så er det lige ud. Nu må man bare se. Jeg skal lige op til bæveren, tror jeg. Nej, det gider jeg ikke. Det bliver på et andet tidspunkt. Jeg skal have mig en Rix. Jeg vil have en Rix. Jeg skal have nogle skorpioner. Jeg skal have lavet en base først. Og alt det her. Nej, det er også helt fint det her. Nu har jeg fået... Nu har jeg sgu fået den med... Der var det. Bæver. Og så må det fandme være dagens arbejde. Det tror jeg, vi... Det tror jeg, vi holder den til. Stingløse. Er der ikke også en by, der hedder det? Ej, nu er bæveren ikke fuldt efter noget. Det er den jo nok helt sikkert. Ej, har jeg så mistet min bæver nu? Jeg har ikke set noget stående med rød skrift. Hvor fanden er den her noget? Ja, den er fanden. Fanden er noget med heldig. Ej, mand. Ej. Jo, mand. Nå. Sådan det. Når man er sådan lidt halvdum. Og lidt halvhurtig. Men nok om det. Jeg vil sgu sige tak for denne gang. Ciao!